Så er det blevet tid igen. Det er Halloween-sæson. I den forbindelse vil jeg gerne anbefale dig et produkt, som jeg tror, du bliver rigtig glad for i den her årstid. Jeg snakker nemlig om Condors Web-effekt. Med den her får du altså noget rigtig realistisk edderkopspind, som er super nem at bruge. Den her kan du både bruge til dine fotos på din hjemmeside, du kan bruge til et nyhedsbrev, måske har du noget socialt content, hvor du gerne vil have lidt ekstra stemning på. Det kan også være, at du også skal holde en Halloween-fest derhjemme, og også bare gerne vil have lige det ekstra. Der er den her perfekt. Vi anbefaler at bruge den her inde, som er Condors Anti-Spot. Den vil bare sørge for, at du nemt kan få det af igen med en våd klud, sådan så det ikke sætter sig fast. Samtidig er den her også til brug til, hvis du har en meget spejlreflekterende objekt, som du gerne vil fotografere, og der er meget refleksion, så kan den her fjerne det. Men sammen er det altså den perfekte løsning til din Halloween. Så hvis du har brug for at læse mere om det her, så synes jeg, du skal tjekke linket ud nedenunder, eller også se, hvordan man bruger det her. Nu vil jeg lige hurtigt vise jer, hvordan I bruger den her cobweb-effekt. Det gør vi simpelthen bare ved at være en del centimeter fra objektet, og så spray på.